inden videoen starter, så husk at smide et kæmpe stort like på den her video, og så også husk at smide en kommentar under videoen, og så også husk at smide subscribe for at poppe op på skærmen, ligesom den her person. Nyd videoen. Eat, consume. Nice. James. Jeg så Sulul vandt Jeg så James. Actual throwing harder than baseball league. Nice. Oh no no no. Okay, det bliver svært det her. Inden jeg siger noget. Hvor var folk henne? Jeg var inde i Mads var inde i storage ved at fix kamera. Eller hvad end det er, der er inde i hjørnet. Ebbe Blå, hvor er du henne? Dengang lyset gik ud for at få det tilbage. Efter det så løb det til storage, der andet til den der skraldeting ting du skal tømme. Så tømte jeg den, så løb jeg op i toppen af storage, hvor man skulle... Hvor du lige været nu, før? Ja, det var det, jeg skulle tage. Så løb jeg op til toppen af storage, hvor man skulle tage de der ledninger. Hvad er storage, Finnick? Hvid, hvor var du henne? Hvor på det, vent lige. Ebbe, du sagde, at du skulle tænde lys, eller hvad? Men lys er ikke slukket. Lys er ikke slukket. Det ved jeg, om jeg gør. Det var comms. Ja. Det var comms, ja. Ja, whatever. Jeg så ham i storage. Okay, jeg var i camp, så var jeg over i reaktoren. Altså, jeg så A7 lave en af de der vacuum. Grøn, hvor du henne? Ja, de var nede i Korms. Hvad med dig, Jax? Jeg faldt ind over den der det rum der lige skåret over for reaktorrummet. Der hvor SK Skunk. Ja, nej, hvad hedder det? Skunk, hvor du stod hen? Jeg stod i Korms, gik over i reaktoren bagefter og lavede et eller andet. Ja, det var jo reaktoren. Ja, jeg var jo det der rum lige overfor. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Jeg kiggede på, hvad det hedder, admin panel, og så jeg det der flash ned i electric, hvor som man kan se der er en anden der dræbte en, så går der ned, så den eneste person jeg så på vejen dernede, der var blå. Ja, det. Eller hvorhen er ledet, siger du? Ind i Electric. Og den eneste, jeg så på vej derhen, det var blå. Så han er rimelig sørs i mine øjne. Jeg står også med, at jeg mødte A7 af dem, der er dernede. Jeg har ingen idé. Jeg har kun set altså, Jax den her. Vi behøver da skippe, du ikke? Eller vi ved, vi har Jax. Nej, men det giver ikke nogen mening at skippe det, fordi... Nej, vi ved, vi har Jax, så vi behøver ikke skippe. Ja, præcis. Jeg ved, der kun er en tilbage, ja. Vi kan lige så godt prøve på blå. Bare satse. Ja, jeg har taget. Det er den eneste person, jeg så. Så mindre imposteren ventede et eller andet sted hen, så er det ham. Jeg bare sådan går sådan vent. Ja, yeah, det er det jeg siger. Han har en chance, de er ikke klar alle tasten endnu. Svært det her, mand.
Jax? Ja? Kan du teleportere eller hvad? Hvad mener du? Fordi jeg har da aldrig set nogen komme igennem et map så hurtigt. I forhold til hvad? Han var... Fordi du var... Jax var Henry Reactoren. Så går jeg ned, jeg har ikke lavet nogen task. Jeg går hen til, hvad der hedder... det der crate eller... Og så kommer han fra højre side af mappet. Og møder mig. Sådan der hen ved comms-agtig. Som at... Hvorhen? Så enten så er du hurtigere end os andre, eller så har du taget en vent. Jeg og du hjalp heller ikke med oxygen første gang. Hvad mener du? Du var ikke på nogen... Første gang den der... Altså, hvornår snakker vi? Snakker vi om den her runde, eller snakker vi en tidligere runde? Nej, den her runde. Ja, den her runde, ja. Første gang oxygen blev... Depleted. Ja. Ja, så kom jeg derhen, men så stod i sådan noget 2-3 mand med den der kast der, og så sad og fikset den. Anden gang, der var du oppe i O2-rummet. Men første gang, der var du ikke ved nogen af dem. Jeg ved det ikke. Jeg siger bare, du var rimelig fucking søster der. Ja, det synes jeg. Du var virkelig hurtig. Jamen, hvor farver for reaktor, eller hvad? Ja, du var vi var hen og fik reaktoren, ikke? Ja. Og så går jeg ned til storage, og så kommer du fra højre side, og vi gik sammen fra reaktor samtidig. Og så kommer du fra højre side af mappet. Ja, det var fordi jeg var løbet op igennem, hvad hedder det, jeg var løbet op i toppen, forbi midtbay. Communications. Nej, ja, men det giver bare ikke nogen mening, og så har du løbet længere, så har du stadig løbet længere end mig. Hvor ligger lyd? Lyd, det er noget i kafeteriet. Jeg kommer op gennem midtbay, eller op over midtbay, løber gennem kafeteriet, så løber jeg ind i weapons, og så bliver dørene lukket. Så løber jeg ned igennem, hvad hedder det, gangene, og så ned forbi comms og så ind i storage. Ja, men hvis dørene bliver lukket, så har du umuligt kunne nå det. Nej, men hvis dørene bliver lukket efter mig, altså så jeg løb ind i weapons, og så bliver dørene lukket. 10 sekunder. Bare, vi kan bare skippe. Nej, jeg ved det ikke. Ej, jeg tror bare, at Jack så meget så. Bare skippe. Det kan de andre sgu ikke. Jamen, han er jo sus. True. Det betyder mig ikke, man skal smide ud. Der er ikke noget at gøre. De følger efter mig, de to der. Hvor mange er der tilbage? Der er 4 ud over mig, ikke også? Men SK og Kaufmann, de sidder og tjekker for hinanden. Let's go! Hvad har de gang i? Jeg troede, de andre gjorde det. Let's go, dude. Nice. Du ventede, gjorde du ikke det der game? Tog du ikke en vent? Jo. Okay. Jamen, du ventede der i starten, det er jo helt dumt. Hvad for noget? Nej, det er bare James, han ventede med det samme. Det sådan... Ja, men jeg dræbte også foran sådan næsten alle sammen. Der var 3, der så dig vente. Kinda sus, dude. No way, var der 3, der så mig vente? No way, dude. Det kan du ikke mene. Dude. Jeg tror, der var sådan 7, der så mig ræde i en eller anden person, mand. Oh my god. Du er fandme på pikke, James, men en clutch i den der, det er altså også 100. Easy clutch. GG.